Søger du billige og sikre FIFA Coins, så tjek fifacoins.dk ud. Brug rabatkoden MAS5 og få 5% rabat. Der vil være link til dem i beskrivelsen. Hey venner og velkommen til 7. episode af Slapper. Som I kan se her i baggrunden, så er det holdet vi har fået lavet, og vi mangler simpelthen at opgradere 2 til Rare. Så lad os se om vi kan få gjort det i denne episode. Det er altså holdet vi kommer op mod, og ja, som I kan se, det er et rimelig udmærket BBL-hold. Sandy Garzola og sådan nogle, Jam Defoe, du ved, han er jo Tottenham-spiller, ikke? Men det er faktisk ham, der får den første chance her, da min målmand ikke kan holde på den der, og så Fellaini, der kommer op til den. Han er jo også sindssygt til hovedstød. Og så hælder han altså den der ind efter 4 minutter. Rimelig irriterende, men sådan kan det gå. Og jeg vil sige, at jeg har optaget hele Slaftens taber færdig, men der kommer ikke live commentary på nogen af dem. Men min næste serie begynder, der vil jeg prøve at lave live commentary hele vejen igennem, hvis jeg ikke fucker op. Men som I kan se her, så skruer jeg altså til 1-1 med min anden angriber, der Slatan misser den der forsøg han får. Og her der får han også en udmærket chance, men han skruer ikke. Og så er det Slatan, der får den her og banker den ind, eller skyder den lige under ham, da han kommer ud i den. Så det var super godt. Og så Slatan endnu en gang her, banker den mega køligt op i krogen. Det er jo jeg synes det er en super flot kasse af ham, og det er bare super godt. Og så her, der laver han en fejl og kaster den ud til Slatan, som tager returen, men desværre får den ikke ind. Og så her, der får han chancen og lopper den over mig. Rimelig irriterende, men han skruer sig til 3-2. Så det var super nederen. Men sådan kan det gå. Og I må undskylde, I endnu en gang ikke får lov til at se målet, men jeg ved ikke hvorfor den nogle gange sådan hakker den, eller sådan, ligesom om billedet falder ud. Og I så det ikke, men det var bare et normalt hjørnespark, og så var det hovedstød ind. Yes, men her, der er det Slatan, der tager turen op fra midten af og skyder, men desværre skruer han ikke. Og returen, der er der desværre offside. Den går heller ikke. Og så er det Slatan tid igen. Og her, der kommer han faktisk forbi, og han tager trækket uden af målmanden. Jeg tager trækket uden af målmanden, og han laver så til tredje mål den her kamp. Så det betyder meget på, at vi skal opgradere vores begge spillere. Vi skal bare lave en enkelt kasse i næste kamp, og som I kan se her, så laver han altså 3 mål. Det er ikke ham, der er kampspillere. Sådan kan det gå. Så det her det er det andet hold, vi kommer op mod. Et rimelig godt Serie A-hold. Buffon, de nok ikke det bedste hold, der kan lave en Serie A, men det er tæt på. Det er ikke ligefrem det bedste spiller, man kan få der. Men Slatan, han kommer altså frem her første gang, hugger til den, og Buffon står bare klor og tænker, shit, det er umuligt, hey? Jeg ved ikke, hvad han tænker. Han tænker sikkert ikke noget. Men ja, 1-0, det betyder altså, at vi må opgradere vores to sidste spillere. Og her der får den altså også sat ind til 2-0. Så det var super godt efter 16 minutter spil, og så mangler vi kun en kasse, så vi går opgradere til Rare guld, eller normal guld. Og som I kan se her, så går den ud af den, og det er mega irriterende. Men ja, jeg har optaget hele serien færdig, og jeg kan afsløre, at jeg tror ikke, der kommer flere gange, hvor den går ud af den. Måske lige en enkelt, men det tror jeg ikke. Men jeg må altså opgradere min non-rare til rare sølv. Så den første lander på, det er så nummer 10, og jeg havde lige talt til 15, så jeg gik bare lige 5 op. Og det blev ham der for Fona, tror jeg han udtalt, jeg ved det ikke helt. Central midt for Lyon. Jeg skulle lige være sikker der. Men det er altså ham, og ham køber jeg til næste episode. Eller I kan se ham lige om lidt. Og her, det er vores højre bak mangler vi. Den er lidt lang tid med at generate, eller hvad det hedder. Men vi lander på nummer 6, og det bliver altså ham her, Paul for Saint Etienne. Franskmanden her. Han ser udmærket ud med de der stats. Ikke ligefrem de bedste, men tager hvad man kan få, ikke? Så yes, de to, den køber jeg. De kommer bare på skærmen lige her om 2 sekunder. Men endnu en gang vil jeg bare lige sige tak, fordi I gad se med. Det betyder super meget. Den blev ikke så lang en episode, men det går vel også. Så tusind tak for støtten, og tak for de mange views på mine andre 6 episoder. Det betyder virkelig meget, at I gider se med. Det hjælper mig jo frem til at blive bedre. Så yes, men her der er på de 2 centrale midt til. I må meget gerne smide et like, hvis I kunne lide den her episode, og så kommer der et de næste par dage. Inden for de næste par dage. Så vi ses venner, og tak fordi I gad se med endnu en gang. Hej.